Vil I være så venlige at efterse loftets kvalitet? Jeg fandt ikke årsagen til problemet, men jeg fandt noget andet. Vi må finde ejeren af dette underfulde spejl. En, der har mistet noget så værdifuldt, må for alvor være knust.
er du? Det er et godt spørgsmål. Ligesom, hvad laver du her? Jeg bryder mig særdeles ikke om denne mands optræden. Mig og min ven er bare på gennemrejse. Vi leder efter ejeren af dette underfulde spejl. Står det ikke på? Altså navnet? Der er ikke nogen tekst på. Det kan godt stå med noget andet end tekst.